Hej alle sammen, velkommen tilbage til Her med Kim. Det er sæsonens sidste afsnit. Det er tirsdag den 1. oktober. Klokken den er lige lidt over 8. Og jeg er så tidlig ude, fordi vi skal simpelthen... Vi kan lige så godt se, om vi kan få det her projekt klaret. Det blæser, det ved jeg ikke, men det er vores fordel, eller hvad det gør. Det er ikke godt for videoen i hvert fald, men det er over med det. Der kan vi trods alt ikke kontrollere. Jeg skal nok prøve at tale tydeligt, men ja. Lad os rulle introen og komme op og kigge på det. Der har vi simpelthen projektet. Det er måske umulige projekt. Nu må vi se. Det skal jo rykkes. Så jeg er der ikke så med sidste uge. Sådan så det kun er æbletræet, det grantræ der, og kirsebærtræet, der står herinde. Og hvor det skal rykkes hen? Det skal rykkes derover et sted. Men jeg graver simpelthen ikke et hul til den derover, før vi ligesom ved, om det kan lade sig gøre, og eventuelt hvor meget vi skal have med af det. Fordi jeg skal jo have noget jorden med. Og det bliver tungt. Jeg håber på, at jeg kan trække lidt over. Så ja. Jeg skal i hvert fald lige starte med at have fjernet hegnen, så vi kan komme til derinde. Og så skal jeg højst sandsynligt ned og ligge på knæ, have fundet ud af lige præcis, hvor de der sådan... hvad skal vi sige, lige præcis, hvor, hvor rødderne de går ud til. Og så skal vi se, om vi kan komme udenom dem. Og inden jeg lige går i gang, jeg nævnte det for en af mine kollegaer i går, faktisk en af dem, der var med til at fjerne træet der. Han er ikke sikker på, at det kan lade sig helt gøre, fordi der er noget med, at man skal have gået rundt og så har hakket lidt i rødderne i flere måneder op til. Sådan, så man ligesom har styr på, hvor rødderne de er. Det har jeg jo ikke. Så derfor må vi jo lige, ja, vi må se, hvordan det går. Sandsynligheden for, at det kan lykkes, det her, er ikke særlig stor, men igen, vi er nødt til at prøve det, fordi det kan ikke blive stående der. Det kan det simpelthen ikke. Jeg kan mærke, at jeg trækker i jorden.
Vi får altså lige gren i hovedet og sådan noget ham. Prøv at se. Det giver sig. Spørgsmålet er så, om det giver sig nok. Men det må vi jo se. Skulle den gerne være nu. Det er den ganske rigtig. Nu ligger det ganske rigtigt der. Der er ikke så meget jord omkring, som jeg havde håbet på. Rødderne er der endnu. Håber på, at de kan blive gode igen ved at komme jorden derop. Her ser det sådan ud. Det skal vi selvfølgelig også have gjort noget ved, men det bliver så først næste år. Nu skal jeg skynde mig op og grave et hul herop, inden vi gør alt for stor skade på træet. Jeg tænker måske, jeg vil prøve at gøre det så tæt på stammen som muligt. Så måske lige her. Nu må vi se. Det kommer der lige en samlet af. Det bliver så ikke lige den længste timelapse, for jeg tænker måske egentlig, at det allerede er dybt nok til, at jeg godt tør sætte træet derned. Jeg tror måske, at det er for dybt, men jeg tænker hellere for dybt, end ikke dybt nok, fordi træet det bliver jo lidt udsat for vind og vejr og sådan noget her på det. Det er næste stykke tid, så der må jeg hellere lige holde lidt øje med det, men jeg prøver da lige at hente det og se, hvordan det lige passer. Lad os lige se. Kom så.
falder ned i hullet, kan man sige. Nej, min sko lige går i stykker. Det er ikke så godt for det hemmelige projekt, jeg har gang i, fordi der bruger jeg faktisk de her sko. Sådan der, så står det der. Så må vi så se, hvor lang tid det bliver stående der. Nu har vi givet det et forsøg. Jeg har prøvet at stampe det så meget, jeg lige kan derinde. Det ville jo gerne tilt, men efter jeg slukkede kameraet, så der havde jeg jo sådan set egentlig fået styr på det. Der kunne det godt stå selv. Og så har jeg været i gang med at stampe det lidt. Jeg kan se, at jeg lige skal have stampet til den ene side også. Så må vi håbe, det hjælper. Fordi det burde kun være et problem, der er der, indtil at det eventuelt sætter rødder. Hvis det sætter rødder igen, det håber vi selvfølgelig på, at det gør. Men nu har vi i hvert fald forsøgt at give den der store baste der et nyt liv. Og så bliver det spændende at se, om det så tager imod det, fordi ligegyldigt hvad, så kunne det simpelthen ikke blive stående her. Fordi de små træer skal have lov til at og leve deres liv sammen med det der, tror jeg. Så det kunne ikke blive stående derinde, og derfor skulle der ske noget. Så det var så at flytte det der, og så håber vi, at det gerne vil blive stående der. Fordi så dækker det også lidt for... så dækker det også rimelig meget for træstuben og den slags ting, kan man så sige. Men... jeg tror sådan set lige, jeg vil lige stampe det der, jeg lige opdagede, jeg havde glemt, og så vil jeg rode op, og så ses vi ned under halvtaget. Og siger farvel og tak for i år. Træåret, hvis man kan kalde det så, det, fordi der er godt nok blevet rykket meget med træ i år, men nok det kommer vi altså ikke udenom. Men ja, så fik vi filmet det sidste afsnit af den her sæson af Hør mig Kim, sæson 8, er dermed officielt slut. Og klokken har lige passeret 9, så jeg tænker lige, det er for tidligt med en Red Bull, men så skulle lige et glas mælk, da. Ah. Det er dejligt. Det er altid dejligt med mælk. Det kan vi godt lide. Men ja, det har jo været en sæson, hvor der er sket mange store ting. Og store ting, der ikke rigtig var helt planlagt. Det var ikke meningen, at træet skulle vælte. Nu må vi sende det næste, gør det, så fjerner jeg det altså bare. Men det var ikke meningen, at det skulle vælte. Og dermed var det heller ikke meningen, at vi skulle arbejde så meget med træ, som vi har gjort. Men det har vi jo så bare gjort, og det er jo sådan noget, der er, når man filmer de her hairting. Altså, så er man nødt til at tage det, der nu kommer, og, og se, hvad det ligesom ender med. Men jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har fulgt med den her sæson. Husk, at videoen de stopper ikke. Der kommer jo julevideoer fra på onsdag.
til jer, der kun vil se IRL-contentet. Der kommer jo julevideoer fra på onsdag, og så ind til og med, eller indtil vi ligesom har passeret jul, kommer der ind om onsdagen. Den første onsdag efter jul, det er vist egentlig den 25. tror jeg, der kommer min form lidt nedtakt. Og så begynder vi ellers på, jeg tror faktisk, det bliver en del Lego-videoer i løbet af off-season den her gang. Der er kommet en del Lego Speed Champions, jeg har heller ikke fået det hele endnu, men der er kommet en del. Og udover det, så har jeg også det hemmelige projekt, jeg har gang i. Og så kommer der en eller to ekstra projekter, også regner jeg med, alt efter hvordan og hvorledes det lige kommer til at gå, inden jeg så vender tilbage med Her med Kim til april. Udover det, så kommer der selvfølgelig Farmingsenator 25. Og lige pt, hvor jeg står og filmer det her, så har I valgt, at det er Minecraft, der kommer sammen med Farmingsenator 25, og så fortsætter jeg selvfølgelig også min Euro Truck Simulator-serie. Så for ligesom at lave et recap, hvad der kommer den næste uge, så kommer der, hvis alt går, som afstemningen ser ud til at gøre lige nu, på det her tidspunkt, hvor jeg filmer det her, så kommer der Minecraft på lørdag. Så kommer der Farmingsenator 25 på søndag. Så kommer der Euro Truck Simulator på mandag. Og så skal vi dele i gang med Kims julestue på onsdag. Så det skal nok blive godt. Men jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak, fordi I har set med i den her sæson af Her med Kim. Og husk at have det som i tid. Fantastisk. Hej.